Hej og velkommen til Brøndby lyd igen med billedet. Vi er nået til andet afsnit i vores legende podcast serie som vi laver i samarbejde med Ottset. Og i dag, der skal I møde Søren Kolding, og vi sidder lige herinde i bestyrelseslokalet i klubhuset. Søren Kolding, velkommen til bestyrelseslokalet herover ja. i i klubhuset. Hvordan er det at sidde i de her rammer? <laughs> Jamen det var ikke lige det jeg havde forventet, da vi startede med at snakke om at vi skulle lave det her, men men det her lokale fortæller jo mange, mange års historie i, i den her fantastiske klub. Og man får helt gåsehud, næsten, når jeg kigger rundt på, på væggene og gamle ringvind. Du vinder selv derovre. <laughs> ja, gudskelov, ikke? Altså, øhm, men det, det, det fortæller jo om, hvad for en, en fantastisk klub øh, Brøndby er. Og hvis vi kigger lige ud på den anden side af bestyrelseslokalet, jamen, så var det jo her, vi startede med at holde taktikmøder, da jeg startede med at spille her. Og så gik jeg over og klædte om efterfølgende. Vi spiste frokost her, og vi trænede to gange om dagen. Og vi kom over igen efterkamp og sad og spiste sammen med vores familier og masser af de frivillige trænere og ledere af klubben. Så det er et fantastisk sted at være tilbage til. Og tusind tak, fordi du havde tid og lyst til at være med i vores den her Legende-serie. En række Legende-interviews. Jeg kommer til at spørge jer alle sammen, som skal være med, hvem I synes er den største Brøndby-legende. Så der vil jeg egentlig gerne starte dig. Hvis du skal pege på en, nu har jeg jo udvalgt dig som en af vores ti, men hvis du skulle pege på den største Brøndby-legende, hvem ville du så pege på? Jamen, så er det jo nok ham, der hænger på væggen derovre. Pep Jericho? Ja, det, det vil det være for mig. Altså, hvad, hvad han har skabt øh, som manden i fronten Og jeg er godt klar at det gør man ikke alene, der er en masse under, men det var, det var Per, der, der førte flaget mm. og, og førte visionerne ud i livet. Så, så for mig, der er han den, den, den største legende her i, i Born VF. De her udsendelser er jo bygget op sådan, jeg, øh, jeg har givet dig en lille lektie for, mm -hmm. jeg udfordrer dig i hvert fald lidt, fordi du skulle udvælge en kamp, som ligesom er din største ja. Brøndby-kamp. Vil du afsløre, hvilken kamp du har valgt? <laughs> ja, altså nu har man været så heldig at have været med til, til så mange store oplevelser. Men for mig personligt og der har det, der, der valger kampen i, i AGF i 1997, hvor vi møder AGF på stadion og vi bliver mestre. Og, og hvorfor jeg har valgt den kamp, det er fordi, at det har altid betydet meget for mig at kunne gøre en forskel. Jeg er godt klar over, at vi er et hold, men at kunne gøre en forskel på det hold, man er en del af, det har altid været noget af det, som jeg har prøvet at arbejde hen imod. Og det, det lykkedes så i, i den kamp, at være med til at gøre en forskel, og, og lave to mål, der gør, at vi bliver mestre, og, og kan fejre mesterskabet. Ja. Så... Det var en stor dag, og det var altid sjovt at vinde i Aarhus <laughs> på et fyldt stadion. Så derfor var det den kamp, som jeg valgte. Det er et godt valg, og vi kommer tilbage til de to mål og fejring og alt det der. Men vi starter lige med at spole tiden lidt mere tilbage til den sæson, I tager hul på der 96-97. Hvordan var hele optakten til den her kamp i Aarhus? Altså, hvilken sæson spillede I? Jamen, vi var, var jo blevet mestre for første gang i, i nogle år, øh, året før. Og det var ligesom en opbygning over nogle år, hvor at, øh, at vi var en del spillere, der kom til. Øh, blandt andet nede fra, fra anden holdet, fra Tom Køhlers øh, hold, hvor vi var en del unge spillere, som kom op. Af flere forskellige årsager blev der, blev der bygget et hold op omkring, og nogle af de, de stjerner, der var, som, som Vilfort, Måns Krog, Øh, Lars Olsen og, og Faxe Og så nogle af os unge spillere Og øhm, Og det havde taget nogle år Vandt mesterskabet i 96 og, og nu skulle vi så se om vi kunne gentage det i 97 øhm, En ting er at blive mester i et år Men at gøre det igen det er jo ofte det sværeste Men, men på, på den tid der, der følte vi tror jeg at vi, vi havde så meget selvtillid Så, så uanset hvem vi mødte Så, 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 så følte vi at vi havde en chance om, om det var i Superligaen, eller det faktisk var i Europa også, så, så, så følte vi, at, at vi egentlig på, på de gode dage kunne vi, kunne vi skabe nogle overraskelser i udlandet. Og, og i Danmark, der, der var fornemmelsen, at spiller vi op til det, vi kan, jamen, så vinder vi også kampene. Mm. Så man, man gik ind med, med sådan brystet godt, godt fremme, fordi vi havde den selvtillid, der, der gjorde, at vi at vi også kunne tillade os det. Så, så optakten til, det var som på det tidspunkt, når man, når man var i Brøndby, jamen så skal vi vinde alt. Og det var med den, vi gik ind til, til sæsonen 96-97. Hvordan var din egen rolle på, øh, på Brøndby-holdet i den her sæson? Jamen, jeg skulle ligesom forsøge at tage et step op øh, på det hold her. Øh, det var jo store stjerner, og der kom også nogle spillere udefra. Konkurrencen kunne man hele tiden mærke, og, øh, og man vidste også jo, at man selv var kommet fra, fra, fra anden holdet af. Der var også mange dygtige spillere. Så konkurrencen var der hele tiden, og man skulle forsøge at blive bedre. Og, og for mig så var det også ligesom at sige, okay, jeg kunne godt tænke mig at blive fast mand på landsholdet. Og, og hvordan gør man det? Jamen, det er jo at spille skide godt for sit hold hver ene eneste gang. Så min, min rolle på, på holdet blev måske lidt vigtigere, end den havde været tidligere. Øhm, fordi for mig personligt skulle jeg vise, at jeg havde på og også var, kunne være med til at, at gøre en forskel ligesom de store stjerner man havde, har lige ved siden af sig som, som Vilford og Dan og de andre som, som ofte gjorde en forskel så var det ligesom det år, hvor jeg skulle prøve at, at gøre en forskel i nogle af kampene ja. Og hvad er der med Brøndby og Aarhus? Altså hvad var der med Brøndby og Aarhus særligt <laughs> i de her år? Der var jo også en kamp året ja. forinde med Jamen, Måns det, det er helt rigtigt, altså de var jo vores rivaler på det tidspunkt. Øhm, FCK var langt væk i, øh, i de år, så, så AGF var de værste rivaler, vi havde. Vi havde haft en, en drabelig kamp, og, og sikkert også en, der vil forhåbentlig blive nævnt i en af de her udsendelser, som en øh, en helt uforglemmelig oplevelse på Aarhus Stadion året, året inden. Øh, de bankede os i, i pokalfinalen, øh, men vi vandt heldigvis mesterskabet. Og så også på det tidspunkt var Thomas Helme jo stor. Han kom fra Aarhus, og jeg håbede jo, at han sad på, på Aarhus-stadion, når vi skulle spille, mm -hmm. så man også kunne vise ham, hvor, hvor dygtig man var. Ja. Øhm, så, så derfor så, så var der bare en masse ting, når man tog til Aarhus, og man, og man vidste, at der var masser af brøndby fans nede i, i, i hjørnet, som udviklede sig mere og mere. Og at tage derover og vinde, det, det var bare en ekstra motivation. Mm. Og så tager I så over her, hvad, hvad, hvad runde er vi? Der er et, der er et par runder tilbage i hvert fald, ikke? Der er, er tre-fire runder tilbage, ja, ja. netop. Øhm, hvad, hvad var ligesom temaet, da I tog over? Skulle I vinde, øh, eller hvordan var hele det forløb? Jamen, vi, altså, vi har et ret stort forspring. Øhm, og, øhm, og der, det lå ligesom i luften, at... Det er simpelthen for dumt, hvis ikke vi bliver mester her mm. i år, når vi har så stort et forspring. Så var det ligesom om at prøve at gøre det færdigt, så hurtigt som muligt, når vi nu har chancen. Og gerne i Aarhus. Og op, rigtig gerne i Aarhus. <laughs> øhm, og og da, da vi snakker om, hvad for en kamp det skal være, begynder man selvfølgelig at tænke tilbage på det, og, og jeg kan huske, at jeg faktisk vågner med helt vildt hovedpine den dag, og bare tænke, ej for fanden, altså, jeg skal ikke være syg til denne her kamp, fordi det er jo simpelthen noget af det største, men komme ud i klubben. Og, og jeg, jeg husker, at vi flyver over og har det stadigvæk lidt skidt, da vi lander derovre, men man vil bare spille, så man siger det ikke til nogen <laughs> rigtigt. Jeg, jeg vil ikke skulle spille den her kamp. Øhm, og komme over til, øh, til stadion og bare mærker stemningen og hvor varmt det er og, og ligesom siger I, i dag der skal det skulle være. Så du var simpelthen småsløg, og så går du ind og, øh, og leverer sådan en indsats. Ja. Øhm, Starten af kampen, man får rimelig hurtigt en fornemmelse som spiller, kan man ikke, kan man ikke hurtigt, det, hvilken vej det kommer til at gå, eller hvad? Jo, jeg, jeg forstår godt, hvad du mener. Det, det... Altså om det bliver en af de dage, ja, hvor man kan gøre noget? Ja, det, det har du ret i. Altså, hele stemningen omkring det, der kunne man bare mærke, at det her det kan blive en stor dag, mm. og man begynder at, at tænke, okay, det, det skal være. Og så sker der det, som der ofte sker, og så er du måske fokus på noget andet, end lige det, der er det vigtigste, og så er du lige pludselig bagud 1-0. Ja, og det sker jo. Det sker, at vi kommer bagud 1-0 ved, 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 ved Thomas Torninger, et hovedstød nede i mit område, som jeg måske skal dem op for, at bare tænke, at det er simpelthen døgn, det her. Det var lige nok det, der ikke skulle ske, mm. og det, som Ebbe Skovedal sandsynligvis har stået og fortalt os inden, hvordan vi ikke skulle gøre, og det er nøjagtigt det, der sker. Så er det en møgstart, men, øh, men vi får så vendt tingene i, i løbet af første halvleg. Ja, det var meget beskeden sagt. Øh, du skruer jo selv to, øh, to mål. der. Jeg, jeg tror, jeg skrev i, i manus øh, seks skyldne calling-minutter. Mm. Du skruer i minut 30 og 36. Øh, Tag os lige med tilbage til de to mål der. Ja, yeah, altså, det, det, det starter ude på træningsbanen jo. Altså, hvor man har forsøgt og forsøgt og forsøgt at skyde udefra og, og gøre, jeg, jeg kommer, jeg spiller jo bakke og kommer lidt bagfra. Øhm, og det samme spil, Mule han, han ved jo som regel, at, at så vejer der, og så får jeg en perfekt bold, der lige hopper, og så tænker man, ja, nu, nu skal jeg sgu bare prøve, fordi det er lykkedes en gang imellem til træning. Og så, og så, ser man den gå ind, og så er man selvfølgelig glad for at, at kunne rette op på den fejl, man sandsynligvis har været med til at, at gøre, de andre komme foran. Og når man så har haft heldet en gang, jamen så, har, så kommer den lige rullende tilbage, og så tænker man, ja, nu, nu skal jeg prøve igen. Og så, og så rammer jeg den virkelig godt, og, og ser bare, at den går ind, og man kan se der dernede bagved. Det, ja, det var, det, var, det var en fed oplevelse. Det var det sgu. Er det sådan et uh, once in a lifetime? Altså, det skal jo dårligt nok til træning. <laughs> det er fuldstændig rigtigt. Ja, uh, yeah det var helt sikkert once in a lifetime for, for, for mit vedkommende. det har du fuldstændig ret i. Så, så jo, det, det skete sjældent til træning, jeg skulle to gange i træning. <laughs> og så kommer I ned i, i omklædningsrummet mm -hmm. i pausen. kan du huske, hvordan var fornemmelsen, stemningen der? Jamen, som sagt, så, så, har vi jo den selvtillid, at, at vi ligesom siger, okay, nu er vi tilbage. Mm. Nu skal vi ikke lade det glide os af hende. Vi, vi, ved godt, at, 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 vi er de bedste, og vi, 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 vi skal vinde her i Aarhus i dag. Og der var arrangeret en busstur tilbage til Brøndby, så vi vidste godt, at det kunne fandme blive en sjov tur, hvis vi nu lige holdt fast og vandt denne her kamp. Og så går I ud og kører hjem mm. i anden halvleg ja. foran et fyldt Aarhus stadion. Du sagde ja. selv tidligere, at det, er, at det er rigtig sjovt at slå AGF i Aarhus ja. med mange tilskuer på lægterne. Hvor fedt en oplevelse var det her? Ja. Jamen, det, det, var stort. Uh, specielt også, fordi det er anden år i træk, man, man vinder. Ikke? Og, og første år, det, det var jo det var nærmest helt uvirkeligt, at det kunne lade sig gøre. Og, og det gjorde vi så. Og anden år, der følte vi bare, at det skal vi gøre. Vi har holdet, vi, vi, er så stærke på alle positioner. Så, så selvfølgelig skal vi blive mestre. Og det var, det var fedt at bare kunne gøre det, når vi havde den første mulighed. Bange, så slår vi til. Og så vinder, vi, så vinder vi mesterskabet. Det var sådan, det kan lyde lidt overlig, men det var bare en fed måde at, at gøre det på. Og så, og så kunne gøre det på udebane ikke noget med at tage til Aarhus og tage og så. Men nu havde vi chancen, og så gjorde vi det. Og, og det, det var fedt at komme tilbage til, til omklædningsrummet og, og lige få, det var fedt det her. Og så ellers bare gå i gang med at fejre det. Ja. Ja, fejring. Altså jeg har hørt meget fra de Brøndby-fans som var i Aarhus øh, mm. den dag der. De fejrede det i hvert fald på behørig vis. Hvordan fejrede mm. I det? Jamen vi, vi altså man, man er jo lettet bagefter. Nu er det, nu er det endelig lykkedes. Og så og så vidste vi at nu skal vi med bussen hjem, så der var en lang tur på vej hjem, øh, hvor vi tog over, eller tog med med færgen øh, fra Aarhus af og over til Sjælland. Og, øh, og, og det blev fejret, både på færgen og, og rigtig meget af bussen, men, men det som tror jeg overraskede mig mest, det var faktisk hvor mange, der stod hele vejen fra Sjællandsåret og til øh, til Brøndby. hvor det stod at, de ved vejen? Eller? De stod ved vejen med flag og, og halsterklæder og, og biler, der kørte ind og, og sådan noget, og det, det var sådan lidt, hvor man begyndte okay, det, det er så stort det her for mange mennesker, også en lige og selv, og der der er nok flere Brøndby-fans derude i landet, end man sådan lige går og tænker over til, til hverdag. Så, så, det der med at se folk på vej hjem af stå der, det, det, husker jeg ganske tydeligt. Og, og da Per så fortæller, at vi arrangerede fest for jer i Brøndbyhallen, der, der tænker man bare, at det er jo det, det er fandme stort at få lov til at, at være med til det her. Og, og, give klubben mulighed for at planlægge en mesterskabsfest og invitere alle fans, frivillige trænere og ledere, som man jo også gennem de år, man har været her, har haft berøring med og, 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 lært at kende bedre og bedre, og kunne få lov til at fejre det over i brøndby mm. ja, det, var, det var stort. Fik du mange velmente krammer hen i, <laughs> i efter de to mål der i yeah, Aarhus? Det, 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 har jeg sandsynligvis nok, og, og på det tidspunkt, der var det jo, der var det jo med, med jakkesæt, <laughs> med sit Brøndby-jakkesæt og, og slips på og fine skjorter. Mm -hmm. vi at tænke på, at, at vi skulle se sådan ud, men det var jo sådan, man, man gjorde på det tidspunkt. Ikke? Men, men jo, der har nok været et, et par ekstra krammer den aften. Det var så øh, anden år i, i træk i, i vindermesterskabet. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvordan var det generelt at være en del af det der Brøndby-hold, som jo ja. blev så succesfuldt? Jamen, det var, det var enorm, enormt stort at få lov til at være en del af det hold. Øhm, brøndby var jo på det tidspunkt, ville man gerne på landsholdet. Ville man gerne have sine drømme opfyldt om at komme til udlandet og spille i, i en klub der, Jamen så var brøndby klubben, man skulle være i. Der var ikke andre muligheder. Øhm, så derfor bare at få lov til at komme til at spille i Brøndby var, var, var kæmpe kæmpe stort for, for mig. Og så få lov til at, at være med på det hold som, som førte Brøndby frem til, til mesterskaber, og sammen med de holdkammerater, der var på, på holdkortet og i hele truppen i de år, øh, øh, jamen det, det kan næsten virke helt uvirkeligt, at, at vi sidder og kigger på billederne, når man selv er en del af, af det hold der. Øh, meget, meget stolt af at få lov til at, at være en del af det. Ebbe Skovdal øh, spillede jo også en, en kæmpe rolle. Mm -hmm. øh, hvor stor en rolle spillede han i din optik? Jamen, den var jo kæmpestor. Altså, det var jo ham, der der ledte træningen til dagligt. Det var hans 4-4-2-system, som vi skulle prøve at føre ud i livet. Og øhm, og det kan lyde vanvittigt, men det blev jo ført igennem på en overhead. <laughs> Med plancher på, hvordan der skulle presses. Øh, det, det, det var jo simpelthen ned til mindste detalje, mm. når, når den spiller... For modstanderne har det, skal I gøre det. Øhm, og det, det passede mig rigtig godt. og ligesom sige, jamen det er den rolle, du har. Mm. Du bevæger dig der og der. Det, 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 det er sådan, du gør det. Og vi vidste ligesom, okay, når jeg gør det, så gør jeg ham ved siden af det her. Ja. Så der var sådan en indforstået tillid og, og tro på, at, at det var det rigtige. Mm. Og når Ebbe havde fortalt os tilbage, jeg tror, vi startede i 94, det jeg kom til med at, at forklare det og man så ser nogle år siden, nu begynder det altså at bære frugt det her, så giver det bare en endnu mere tillid og, og tro på, at det Ebbe sagde rent faktisk også var rigtigt, ja, ja. fordi nu kunne vi føre det ud i livet, at, at, at det, den måde, vi, vi spillede på, det rent faktisk virkede. Ja. Hvordan oplevede du skiftet så fra Ebbe til, til Oharegte? Man kan sige, de år, hvor vi var, der, øh, der nåede vi at komme med i Champions League en gang. Mm. Og det var jo en stor succes, men hvordan pokker gentager man det igen? Øhm, og der havde vi jo en klub i Norge, der hed Rosenborg, som vi også har haft nogle træningskampe mod, og havde enormt svært ved at styre, mm. når vi spillede mod lige nok den form for fodbold, det system, som de spillede. Og vi kunne se, hvor succesfulde de var i Champions League igennem mange år. Så, så jeg tror, at ledelsen i klubben har tænkt, det her det, det er fantastisk med, med Ebe, og vi er nået et rigtig godt stykke hvordan kan vi tage næste step og blive en fast del af Champions League? Øh, for det er ikke nogen hemmelighed, at på det tidspunkt, der var der begyndt at komme rigtig mange penge også. Ja. Ikke? Og det blev jo kun større, så der er ingen tvivl om, man har siddet og snakket sandsynligvis i det her lokale, om hvordan kan man tage næste skridt. Og der, der var det at finde et system, der kunne gøre sig internationalt også, tror jeg, man har siddet og tænkt på. Og, og hvem kan så føre det ud i livet? Jamen, det kunne jo have, have haft succes i i andre nordiske klubber, han kan sproget, passer sandsynligvis rigtig godt ind i miljøet her i Brøndby. Ja. Øhm, så det var en overgang til at spille et nyt system. Og øhm, det, det tog lidt tid at finde ud af, hvordan ja. han var ledes. Det, det, det passede ind øh, med den mentalitet, og alt det, som vi havde opbygget med med, med så, så jeg synes, det var, det var en svær tid. Ja. Hvordan, altså, hvis du panorerer lidt længere frem, altså mm -hmm. også på, på facit, hvordan det ja. blev, så hvordan ser du så tilbage på den tid? Jamen, jeg ser det tilbage på sådan, ja, det kan lyde ret hårdt, men det var sådan, ligesom sådan en skillelinje, synes jeg, for Brøndby IF. Mm. Øh, fordi man tog en udenlandsk træner. Øh, der kom en del udenlandske spillere. Øh, blev købt for ret store penge. Øh, og andre skal bedømme, hvor stor en forskel de gjorde. Øhm, men jeg, det var ligesom sådan at sige, okay, nu tager vi næste step op. Og siger, nu vil vi prøve at være spille med de rigtig store i, i Champions League. Og der skal nogle større omkostninger til. Og der skulle måske et andet system og, og nogle andre ting. Så om, vi lykkedes jo ikke helt med det, hvis man ser resultatmæssigt i hvert fald. Ja. Øhm, fordi vi blev ikke en fast bestanddel af af Champions League og har svært ved at vinde mesterskaberne igen. Øhm, så Føler du i virkeligheden, kom man lidt for langt væk fra, fra, det, I havde bygget op på nogle punkter? Måske, måske ja. Måske ja. Jeg, altså, jeg forstår godt, hvorfor klubben gjorde mm. det. Fordi der skulle ligesom ske noget nyt, og man kan sige, rigtig meget af det, som, som Per og ledelsen havde gjort, havde jo virket, når de havde, havde truffet nogle nye beslutninger, ændret strategier, fuldtidsprofessionalisme og alle de ting, der gjorde for, at man skulle blive bedre. Så jeg kan sagtens forstå, at man gjorde det. Øhm, men måske var det bare sværere for nogle af os gamle, der havde været der i en del år, og lige pludselig siger, at nu skal vi spille et nyt system. Der kommer nye spillere ind udefra, som hurtigt er væk igen. Og det der med, at vi havde bygget noget op med sådan en fast stammen af, af egne spillere og enkelte stærke spillere udefra, som virkelig kom ind, Anna Nielsen, Peter Møller, som virkelig gjorde en kæmpe forskel. Og så lige pludselig hentede vi nogen fra, fra Norge og Sverige, som vi ikke kendte så meget til, som skulle tilpasse sig og havde, havde svært ved det. Øhm, det. Det gjorde måske, at, øh, at vi ikke opnåede de resultater, som vi alle sammen ønskede øh, skulle, skulle ske for, for Brøndby IF. Ja. Da du øh, skulle udvælge øh, din største kamp, så ved at du gjorde dig nogle overvejelser mm -hmm. også omkring nogle andre kampe, som ja. var inde i billedet. Og, ja. øh, og jeg synes egentlig, at, at vi også skal have de... Mm -hmm. overvejelser med. Jeg ved blandt andet, der var mm -hmm. en, en kamp, øh, nu valgte du at gå med den positive kamp, ja. hvilket jeg synes var rigtig fint, men, men der var også en kamp efter øh, Martin Smits øh, ja. ulykke, ja. Øh, som, du, som du nævnte for mig. Jamen, du sagde, hvad er det for nogle, nogle kampe, der har gjort indtryk på dig? Øh, og der er ingen tvivl om, den, den første kamp, vi havde efter, at Martin og hans familie havde den forfærdelige ulykke, det var måske den, den mærkeligste kamp, sådan at, at man har spillet. Fordi i, øh, i, alle de år, hvor du ligesom har reddet på en, en bølge af succes, altså, altså groft sagt alt, hvad vi gjorde, var, var næsten rigtigt. Jeg ved også godt, at vi tabte nogle kampe, men vi gjorde rigtig mange ting rigtigt, og man ligesom sagde, at det, det går skide godt, det går ja. rigtig godt. Og der var, der var også æh, Ebbe Sand blev også øh, Fik også en forfærdelig sygdom på et tidspunkt, hvor man lige får sådan en gog i nøden, hvor man lige pludselig tænker, hov, oh, der er sgu også lige et andet liv ved siden af det her. Alt bare er succes og rosenrødt. Og, og vi havde jo knoklet det år med, med Ebbe, og, og Martin var en ny spiller ind, og han var, var for mig potentialet til at blive kæmpe, kæmpe stor spiller på venstre Bak, mm. som jo er måske en af de sværeste positioner at få besat yeah. <laughs> altså på, på et fodboldhold. Og så med en, en af Brøndby's egne spillere. Og det hele lå bare til for ham. Og så lige pludselig, så sker der sådan noget, som man ikke selv er her over. Og og skulle spille den kamp, så kort tid efter, uden at vide sådan, hvordan har han det, hvordan har hans familie det. Det var virkelig, virkelig mærkelig kamp. Fuld, fuldstændig mærkeligt. Og ligesom sætter tingene lidt i relief, at mm. alt det her, vi snakker om, at det er succes, og det er fantastisk, men... Der er også et liv ved siden af, og der er nogle, nogle spillere, som havde meget, meget større evner, end, end jeg nogensinde får, som ikke nåede det. Og det, det kan jeg godt blive sådan lidt trist over. Um, men, men derfor er jeg måske også blevet bedre her med alderen til at nyde ja. de bedler og de vokaler, som, som vi sidder her i. Og så en tanke til, til alle dem, som, som ikke opnåede det, som kæmpede lige så meget, lige så hårdt, men... Bare nogle ting, der gjorde, at de ikke selv var herover, over at de måske ikke kom til at opleve det. Ja. Så, så jo, det var også en kamp, som gjorde enormt stort indtryk på mig. Ja, det, det kan jeg godt forstå. Puha, det, det er jo ja. hårde ting. Øhm, der var også nogle øh, flere europæiske ja. kampe, ved ja. jeg. nok med, med lidt mere positive foretegn, ja. i hvert fald. Øh, jeg har talt ja. med Kim Vildford om Carls Rue, ja. øh, i hvert fald. Ja. Fantastisk. Hvilke af de der aftener tænker du tilbage på? men helt sikkert. Karlsruhe er, er kæmpe stort, men jeg, jeg tænker også på Liverpool. Ja. Æm, og specielt i disse dage hvor, hvor Liverpool lige er blevet mestre for Endelig første gang 30 år. i mange mange år. <laughs> ja. Æ, og og man, man ser hvordan det bliver nævnt overalt, og man, og man ved hvad for en kæmpe klub det er Æm, og også har været det gennem rigtig rigtig mange år. Men at at vi tog det over og vandt, jeg ved godt, Liverpool ikke var et mesterhold på det tidspunkt, men trods alt et kæmpe, kæmpe stort hold. På sådan en, en legendarisk bane, det betød utrolig meget for vores selvtillid mm. og troen på, at apropos det, du siger, hvad betød Ebbe jamen den taktik, som, som ham og træner teamet lagde på den dag, at den udførte vi, og vi vandt, ja. gør jo bare, at man får en endnu mere tro på ens ledere og ens træner, at, at det, de siger gør, det, det virker, det er rigtigt. Så, så, en, så, så sådan en kamp som den, det, det betød utrolig meget. Um, der var en udbanekamp i Tenerife også mod et spansk hold, som mm. jo man normalt ikke har en chance imod. Hvor, og når vi taler om alle de kampe, jamen, så kan jeg ikke lade være med at kigge op på billedet af Måns Krog, fordi de kampe... altså man tænker, at det var hans bedste kamp. Jamen, så gjorde han også lige det. Altså, han har stået så mange fantastiske kampe og været med til at redde de store resultater. Mm. Øhm, så, så nogle af de store europæiske aftener der, de, de betyder utrolig meget. Hvad, hvordan er dit øh, forhold til, til Brøndby i dag? Jamen, jeg, f jeg følger jo sindssygt meget med. Altså, i, øh, i så meget som overhovedet muligt og, og ser så meget som overhovedet muligt... Øh, kender også Jan Bæk og holder utrolig meget af ham og, og alt hvad han har gjort for den her klub det må man simpelthen tage hatten af for og man ønsker ham bare alt det bedste og ønsker at, at klubben finder hen til en vej der gør at vi en, en dag igen at du er kan sidde og interviewe nogle legender eller store spillere som har været med til at, at sætte sine spor i klubben og opnå nogle ting med klubben, det er jo det vi alle sammen ønsker og, og øhm, og jeg ved godt, at verden er anderledes i dag. Det er blevet en mere global verden, hvor at vi henter spillere fra hele verden. Og, og det er jeg også helt med på. Jeg har selv en forretning, hvor vi har medarbejdere fra Italien og Kroatien og alt muligt andet, som man skal prøve at få integreret. Men, men det vi gør for øje, og hvorfor vi gør det, det er at få succes. Og, og skabe nogle gode resultater. Og det håber jeg bare, at Brøndby finder en vej hen imod. Mm. Øhm, om det er så på den ene eller den anden måde, det, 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 det er jeg for langt væk fra til at, at kunne bedømme. Men, øh, men alligevel er jeg da utrolig glad for at se nogle af de unge øh, danske spillere bide sig fast på holdet. Ja, jeg skulle lige så spørge, føler du noget ekstra, når det, når det er sådan en som, øh, som Frandrup eller Jobbe eller Skipper, øh, som kommer ind og bider sig fast? Man prøver at, og sådan, at lade være mm. og sige, jamen, Hedlund betyder lige så meget for, for Brøndby og for os, men det er måske også, fordi man selv lidt har gået den vej og været ja. den vej igennem, og ved, hvor, hvor svært det er og hvor stort det er for, for de her unge spillere at komme ind, og så få en chance, og så bide sig fast. Ja. Og det, det gør de jo fantastisk lige i øjeblikket. Jeg hjælper også nogle unge spillere, sådan en lidt frivillig basis, og har faktisk set en del U19-kampe sidste år. En masse danske hold og har også set Fremdrup og Slimane og, og drengene der, hvordan de gør det. Og det, der egentlig imponerede mig mest, det var i en U19-landskamp, hvor Fremdrup og Slimane spillede. Og, og, og det var jo så med de bedste U19-spillere i Danmark. Mm. Og der var det faktisk de to, der ligesom slog sig ud og stod ud foran de andre. Så, så man håber bare, at okay, man kunne se noget. Hold kæft, de gjorde det godt der. Tænk, hvis de kunne få chancen at komme ind og bide sig fast. Mm. For jeg ved også, hvor meget det betyder, for hele klubben og alle de frivillige trænere og ledere, som knokler herude på banerne, ved bag ved os, at, at de kan se, nogen at alt det arbejde, de gør, bærer frugt ind på, på førsteholdet. Ja. Så selvfølgelig så er det en global verden, og vi er glade for alle uh, spillere, der kommer til Brøndby, men at det lige er nogen af dem, der har været igennem hele systemet, det, det, det gør mig sgu rigtig glad. Det gør ja. Som du kan fornemme, så er vi ved at være nødt til, mm -hmm. til sin vej til er Vi er nået til... til år 2020, og ja. øh, nu er vi jo nødt til, at, at vi sidder her stadigvæk i, i klubhuset, i bestyrelseslokalet, og jeg vil egentlig godt tænke mig at prøve at slå en, en sløjfe på, øh, på interviewet i forhold til, at vi startede her, og, ja. og vi slutter her. Altså, fordi jeg kunne mærke på dig, da du kom ind her, så, at det var sådan at det betød noget, ja. der, der, der kom nogle følelser op, ja. Ja, øh, det, da du trådte ind her. Jamen det, det er der også, fordi at, at lige pludselig så kommer der. Så kommer der rigtig mange tanker og, og erindringer frem. For et af jer er siddet sidder derhjemme og så skulle tænke tilbage på nogle ting. Men, men når man er her og, og, og ser nogle af de ting og pokaler og bødler, så, så, så bliver man, som jeg også sagde tidligere, enormt stolt af at kunne se sit eget billede op på væggen. At man rent faktisk har været landsholdsspiller, mens man var i Brøndby. Og heldigvis er der, er der rigtig, rigtig mange flotte bedler rundt omkring. Og det gør jo, at man har været med til at gøre en forskel. Og, og være med til at sætte sit aftryk på en del af den her fantastiske klub, og den uh, helt utrolige historie, som, som Brøndby har. Så ja, det har betydet utrolig meget for, for mit liv, at være en del af Brøndby IF. Er der noget, som, uh, som jeg har glemt at, at spørge dig ind til? Så altså, sidder jo ikke med manus her, så uh, <laughs> Nej. hvis der er noget, du... Nej, ikke andet end, at, at, uh, at man er utrolig stadig glad og stolt, og, og synes, det er fedt. I gider stadigvæk, og, og og lave noget med, med vores gamle tosser, og, og komme tilbage og, og kunne fortælle lidt om, om de ting, som, som man har været en del af, og håber, at det kan være med til at, at sætte nogle tanker i gang hos nogle af de spillere og, og trænere og ledere, der er her i dag, at det er altså muligt med, med benhårdt arbejde, så, så kan det lade sig gøre. Også selvom man er, er ung spiller ude på 17 og 19 holdet så kan det altså godt lade sig gøre, fordi de kan komme ind og kigge på alle. De bedre, der hænger det op, at der er så altså mange af os, der har, har løbet og trænet herude. Så selvfølgelig kan det lade sig gøre at komme ind og, og gøre en forskel ind på første hold. Ja. Fedt, Søren. Tusind tak, fordi du havde lyst til at være med her i som andet, andet offer i vores 10 legende interviews. Tak, fordi jeg måtte.